Første juletræ på Reersø. Kære børn og voksne, dejligt at så mange vil være med til det, og I har måske kommer til at skabe en ny tradition på Reersø. Der er mange traditioner, der forbindes med julen, og det gælder jo ikke mindst på børnenes vedkommende. Første juletræ på Reersø. Kære børn og voksne, dejligt at så mange vil være med til det, og I har måske kommer til at skabe en ny tradition på Reersø. Der er mange traditioner, der forbindes med julen, og det gælder jo ikke mindst på børnenes vedkommende. Juletræ, julepynt, julesange, julegaver og julemad, det er jo sådan noget, vi godt kan lide. Voksne i hvert fald. Og vi begynder jo tidligt med det her juleforberedelse. Allerede sådan i oktober, så begynder butikkerne jo rundt omkring at pynte op til jul. Man kan jo godt synes, det er lidt tidligt. Men efterhånden, som tiden skrider frem, så kommer man jo også i julestemning. Mange af os har også været, eller skal måske, til en julefrokost eller to. Og julen er jo, og alle lysene er jo godt, fordi det lyser op i den her mørke tid, vi går ind i. Og der er jo desværre mange mørke kræfter, der hærger rundt omkring os. I den seneste tid har vi jo oplevet noget meget trist i vores omgivelser i Europa. Så derfor skal vi jo glæde os og ikke gå rundt og bære frygt af den grund. Men selvfølgelig, det kan ikke undgås at indvirke på os også. Men nu skal vi glæde os, børn, unge og gamle, til en tid, hvor vi giver til hinanden, hvor fællesskabet det blomstrer, og vi mødes med hinanden og ønsker glædelig jul. Mange af os går jo også i kirke juleaften og synger med på de gamle salmer. Og hjemme kommer der gang i ande og flæskestegen, i hvert fald en af delene. Og vi danser om juletræ, og så kommer hele gaveræset, som ungerne jo ser frem til med forventning. Og alle julegodterne skal jo også lige nævne, og vi ligesom vi kan risikere for et ekstra kilo på sidebenene. Og så kommer nytåret, så må vi smide dem igen, for det har vi jo som nytårsforsæt. Vi må af med kilo igen. Det er sådan, at til jul med fællesskabet, så er der noget af det bedste ved det. Det er der at se børnenes og opleve børnenes forventninger. De får fri fra skole, børnehave,
Måske er forældrene også hjemme i nogle dage, og vi kommer hinanden mere ved, sådan omkring jul. Og det kunne vi måske godt ønske lidt mere af, også sådan på andre tider af året. Men det er lidt op til os selv. Vi skal lade være med at stresse alt for meget. Vi skal også have tid til at komme hinanden ved. Det vil være dejligt, hvis det her fælles juletræ på Reersø kan blive en fremtidig tradition. Det vil i hvert fald glæde mig. Det vil sikkert også glæde jer. Men især mig, fordi jeg holder så meget af Reersø og jer mennesker, der bor herude. Så rigtig glædelig jul.